vil gerne lige invitere jer en tur bag scenen og vise, hvordan vi laver lidt af tingene. Først er vi nede i grønt område her med Charlie, og vi har stillet en green screen op. Nej, det er god nok, det her. Vi kører bare igen, ja. Det er for nemmere at fritlægge Charlie, når han kravler ud af bilen. Det er perfekt. Det er perfekt. Her er en af de lidt mere komplicerede teknikker. Vi har to optagelser her. Vi har den med bilen, der kører på boulevarden, og vi har Charlie, der kravler ud af bilen. Og de to scener skal vi simpelthen have til at harmonere sammen, så ligner i en. Og der ligger, Charlie skal fritlægges, så der ligger 19.000 markeringer, sådan keyframes, bare for få det her til at hænge lidt sammen på de der par sekunder scene, der ligger der. Ja, her, der vil jeg nok sige, der kan man lige se, hvad der er. Ligger og laver ude i haven. Altså optagelse. Action. Go! Og læg mærke til højre side af billedet her, der er det der filmlook. Der er ikke så mange, der lægger mærke til det, men alle mulige amerikanske film, de har en filmlook. Den naturlige farve der til venstre. De scener her, de siger sig selv. Cut, man. Nu skal vi altså lige have noget action her. Nu kører du bilen, og så ser du mig. Den er i kassen. Vi skal lige have den en gang til, hvor du ikke laver begynder at grine et sekund efter. Fordi vi skal have den i kassen. Det er et klip, vi sætter ind. Ja.